Så vinder de. All right, guys, look at each other here. Look at each other. We have a team, right? We need a team performance out there. Could you feel it during the warm-up? It's a special day. It's a special day, guys. We have 8,000 fans out there, and they will help you all the way. But we need to give them something. Energy, attitude, intensity, all over. Are you ready? Come on. Fantastiska när de har varit här och på sociala medier och de har stöttat och de har bara visat sin kärlek för klubben och som sagt, det går inte riktigt att beskriva hur bra fans vi har och hur tacksam man är för att de stöttar oss och de visar sin kärlek till oss och det är stort. Første kamp, hvor der fans på hjemmebane mod Randers. Det er bare det brøl, der kommer, når man scorer. Det brøl, der kommer, når man laver en detalje. Det er jo det, man har savnet. Så man vidste jo godt, at folk føler sig med i, hvad man laver. Men når det er så sagt, så er der jo intet, der slår. Ja, alt det, vi lige har været igennem med fansene. Også bare fantastisk, at vi ligesom på en eller anden måde virkelig stillede op, da vi kom tilbage. Mere skurk, end jeg er helt. Da jeg får vist rødt kort, der ved jeg egentlig ikke, hvad... Jeg synes, det er underligt at få et rødt kort, for jeg føler kun, jeg rammer ham på anklen, men jeg har godt set den efter, og den ser jo ikke god ud. Jeg er en ung gut, der er fans på stadion. Vi er inde i parken. Vi er bagud. Og der spiller en rigtig, rigtig mange følelser. Og det er nok noget frustration, der går igennem mig, at jeg måske går lidt hårdere til den, end jeg er vant til. Og måske lidt også over stregen. Og jeg var mega ked af det, også fordi man føler lidt, man skuffer holdet, især i så vigtige kampe. Den anden, hvis det var i starten af sæsonen, der er så meget, man kan nå endnu, men når det er så tæt til sidst, og der er så få kampe tilbage, så vil man jo gøre alt for at kunne hjælpe holdet, og det gik mig lidt imod. Så det var det selvfølgelig jo, men jeg fik en masse gode beskeder. Jeg har nogle rigtig, rigtig gode mennesker omkring mig, som er hurtigt til at hjælpe mig op, så jeg kom hurtigt videre og håber egentlig bare på, at der egentlig kunne færdiggøre det. Jeg var også så røvnervøs, det vi skulle se AGF, fordi det er så meget slemmere at sidde og se kampen, end det er selv at spille. Så det var egentlig det, jeg var endnu mere frustreret over. Det var bare, at jeg ikke kunne færdiggøre det samme måde.
sidste to kampe, så kan de spille guldet hjem til Vestegn. Nej, får de 3 point i dag, så er de gigantfavorit. Prøv at høre, Camilla. I 2004-5, da man bliver mester, der spiller man anden sidste kamp her på Aarhus Stadion og vinder 2-1. Og sidste kamp, den spiller man på hjemmebane mod Nordsjælland, og det er lige nok det program, Brøndby har. Det er nok verdens største rutsjebanetur for mig. Det var alle følelserne, der var i spil der, og det var fuldstændig vanvittigt. Så skal vi se at det er den matchen som gör hela sesongen. Det visar hur stora vi är som människor och att vi står upp för varandra. Det är nog den matchen jag tar med mig som mest, tror jag. För det är en lite kulgysning här. Folk snakkede, og folk hyggede sig, og på en eller anden underlig måde, altså fordi at alt presset var jo lige pludselig blevet spillet over på os. Men alligevel så var det ligesom om folk, de var bare sådan lidt, vi hygger os bare. Vi går ud, og så spiller vi en fodboldkamp, og så må vi tage den bagefter. At det så udviklede sig på den måde, det gjorde, Vi står i tunnelen, og jeg husker, at der er nerver på, i hvert fald hos mig selv. Men at jeg virkelig er klar, og så ja, da vi går ud, så bliver vi modtaget af AGF's tilhængere, og det er jo sjovt, de buer lidt og så videre. Men ja, så står vi der, og vi er egentlig bare klar, og vi kan mærke, at vi kan virkelig levere noget stort her, fordi der er virkelig, virkelig stor tro på tingene. Vi står foran en ekstremt interessant kamp her i Aarhus i aften. Situationen er altså lige nu i toppen af Superligaen. Midtjylland på 57 point, Brøndby og FC København på 55 point. Altså med en kamp, hvor jeg kan komme op på 58 point, hvis det vinder i aften. Vi er i gang. Det så rigtig godt ud efter 5 minutter. Pres. Og så er målet igen til Helt blank, helt lort til Mikkel Uwe. Vi skal starte ved det første gule kort, fordi det er der, det sådan begynder, og jeg kan mærke, at da jeg får det, der begynder jeg at blive tøvende, og har ikke rigtig lyst til at gå i duellerne, fordi at, ja, det skulle ikke være med til at koste det her. Og så, ja, så bliver der jo slået en bold ind over, og at hvor den bliver clearet ud igen. Og så lander den på fødderne af mig, og så, ja, så kigger jeg op, og vi sender Hedlund dybt. Og så, ja, så var jeg bare for uopmærksom, og så kommer der en AGF-spiller, og så kommer jeg for sent, og så ved jeg jo godt, når klokken er slået.
ikke sjovt at se en spiller have det dårligt på den måde.